Hvad så? I dag vil mig og Nikolaj spille en ny sæson. Det er den... Og velkommen tilbage. Nå ja, det har vi. Det vil jeg sige. Vi ligger måske ikke så meget op lige nu, men vi kommer til at lægge meget mere op. Vi går i gang med en sæson i dag. Vi har ikke lagt nogle videoer op her lige for nylig, fordi vi ikke har haft tid. Nej. Men vi har jo masser af tid, fordi vi har juleferie. Ja. Og det kan være, at vi på et tidspunkt gør sådan, at jeg lægger ind op selv, hvor Nikolaj har så omvendt også, hvor Nikolaj kan gøre det. Men vi går i gang med kampen. Og vi har fået Fischer op i angrebet. Fischer i angrebet. Så vi har prøvet at se, om vi kan få en lille flere gange. Det virker ikke, men det har ikke lykkedes. Men så købte vi bare ham. Køb bare ham i stedet for. Men det er også godt. Det er en dansker, og han spiller i Ajax. Og han spiller på landsholdet. Det er ikke særlig god til. Og han spiller på landsholdet. Ja, det fortæller mig. Og han er i indform. Det er okay. Okay, vi skyder den der også. Og det er Magnus, der spiller den der. What? Sådan der. Så. Endelig. Okay. Vi er i gang. Og den sidste sæson, den var ikke særlig svær. Den var rigtig stort. Ja, den her, den ligger op på professionel. Så den bliver ret svær, tænker vi. Det er et Ultimate League. Så det bliver nok lidt svært. I kommer nok til at se, at vi mister bolden mange gange. Og så havde vi også tænkt på, om vi skulle spille en online, men den kunne vi ikke lige få lagt op. Vi spillede faktisk ikke sidste gang, men den kunne vi ikke få lagt op, fordi at, den var for lang. Nu har vi fundet ud af, hvordan det virker. De 2 andre videoer, der har vi brugt iMovie på min iPad, altså Nikolajs iPad. Og nu prøver vi så YouTube Capture i stedet for. Fordi på iMovie, der må den højst være et kvarter. Men på YouTube Capture, der kan du lave den så langt, du har lyst til. Okay, men i dag leger mig og Nikolaj, så der kommer nok en del videoer. Ja. Skal jeg så? Jeg tror bare, jeg er ikke så god til det, men kom igen. Den var der okay til. Ja, okay. Vi er ikke helt så gode. Nej, og frispark, det er ikke lige noget, jeg er god til. Det er svært. Ja, for... Okay, det er Fischer, der har den nu. Ja. Så, og den skal bare blive klar. Godt. Nej. Som I kan se, så er det her meget sværere end den anden video. Nej. 1-0. Træls. Så I er ikke så gode i den her. Nej. Men vi tjener gode penge, hvis vi vinder. 2.800 om bronzepakke. Bronze er måske ikke så godt, men stadigvæk, vi kan stadig sælge det. Ja, bare kvise det. Hvis det ikke er en af dem, hvor man får 0 for alle. Og så tager vi også måske også et par Rocket League videoer senere i dag.
Og der tager vi måske facecam på. Vi tager måske facecam på næste video, vi uploader måske. Fordi der skal spille Rocket League på Magnus' computer. Okay, de her er ret svære. Ja. Ja. Hvad ligger han? Vi spillede også en, da Nikolaj ikke var her, hvor jeg heller ikke optaget, men der hed Arab League. Der gik det faktisk ret godt. Det var svært, men jeg vandt alligevel. Og der tjente vi gode penge. Det er også den grund til, at vi har fået Fischer. Hvor mange penge tjente du? Ja, vi tjente faktisk 12k. 12.000? Ja, den brugte vi på Fischer. Nej. Gul kort. Er du træt? Nej. Okay, de her er ret svære. Ja, det er det. Men vi er begyndt at holde den lidt tilbage. Vi skal også spille mod det hold, som Rolandinho spiller for. Altså hvis det er, hvis det er han stadig spiller der, så skal vi spille mod ham. Jeg ligger herinde. Det her hjørne. Det er altså okay. Jeg ligger herinde. Okay, og den der, den skal bare hakkes ind. Ind med den. Nej! Kom igen. Så sæt på. Der skal bare løbes. Ej. Den har vi tabt, den her. Jeg tror, vi taber den her. Det er træls, men det er der ikke noget ved. Altså, vi tjener selvfølgelig stadig lidt penge, men det er stadigvæk. Det er stadig træls. ja. Det er altid træls at tabe. Ja, det er godt, det der. Det er en god målmand, vi har fået. Ja, hvis så sidste video, så Schmeichel, han løb bare ud på banen. Hvis det er, at vi overhovedet optog det. Det var den der online. Nå, ja, vi spillede nemlig online. Den tabte vi så 1-0. Ærgerligt. Men Schmeichel, han blev ved med at hele tiden løbe ud op i angrebet. Og så stod han bare der, og så havde vi ingen målmand på, og så... Altså, nej, det var efter den der online-kamp. Nå ja, den optog vi ikke. Fordi at vi lavede den der online, den der singleplayer-sæson færdig. Og den var rimelig nem. Men der løb Schmeichel hele tiden ud. Så vi solgte ham. Vi var faktisk tæt på at komme bagud igen. Men vi vandt det 3-2 alligevel. Det vandt vi alligevel. Nej, vi har fået en skade. Se. Ikke igen. Det er godt nok godt for mange andre skader. Ja da.
Ah. Ja, Ja. nej, det mistede vi. Der er mange kommentabel her. Ah. Nå, det var første halvleg. Og den her gang, der filmer vi det hele i en. Ja, Nå, det var et selvmål den første. ja. Okay. Men vi er bagud 2-0, så vi kører bare. Men vi skal nok klare os, håber vi. Ja, Nej, jeg ved heller ikke, om vi fortalte sidst, om vi havde købt ham, eller vi ikke havde. Fordi vi har nemlig købt Armin Lesevic, og de i FIFA 15, der er han for vild. Og i 14, der gik han for 2 millioner flere gange. Træls. går ikke særlig godt, det her. Nej. Ikke igen. En mere. Helt ærligt. Se, I kan måske se ham oppe i hjørnet, hvis der han ikke er alt for sløret. Men det var med Lesevic. Nej. Det er godt, det her. Den her har vi tabt. Det tror jeg også. Det bliver i hvert fald rigtig svært at hente, hvis vi overhovedet kan det. Ja, 4-0. Og så godt et hold. Ja, så er det anden halvleg. Ja, nu er vi i næste målspar. Det er nu til stadig okay. Okay, Jeg lægger min dør. Jeg ligger herude. Og jeg er stadigvæk den med blå pil over. og det er også stadigvæk den med rød. Skal jeg prøve, eller? Jeg må selv bestemme. Det prøver jeg bare. Okay, vi tager Fischer. Okay, Nu skyder jeg lige med Victor Fischer. Jeg ved ikke, om man afleverer. Okay, han afleverer den. Ah, det var ja, jeg ved ikke. der var et ind. Jeg har prøvet at lave et indlæg. Jeg forstår ikke, hvad der skete der. Okay. Indicating he wants to make a substitution now. That will help ease the pressure. Yeah. Well, he's pulled up there. That could be a No. full muscle. And he's different there. Så mig der. The break is definitely on. The shot's on. 5-0. Det er virkelig skidt. Vi har tabt stort. Men nu Nu får skal vi vi, videre, for vi vil gerne have pengene. det mindste også noget modstand. Måske lidt for meget, vi får. Og de er allerede nede i land. Det skud der, det var ikke det bedste. Nej. Decided to make a change. Does
Men der kommer måske en vlog i dag. Ja. Det var ikke så godt. Nej. Det kommer der måske også. Måske smage på medicinen, mand. Nej! Nej, Det var overlægger. så tæt på, mand. Overlægger. Skud! Hvad skal du for? Skud! Flækker jeg den ind, mand. Nej. Okay. Og vi går ikke på den samme skole, mig og Magnus. Nice. Straffe. Sikker? Nej, jeg kan godt ikke. Ja. Nej. Det er den der. Jamen, jeg så han skød jo i midten, Nej. mand. Træls. 7-0. Flæk ham, mand. Nej. Magnus. Straffe. Hvad gjorde du sidst, var? Okay, bare stå i midten, var. Det behøver jeg vist ikke. Jeg tog da et straffe. Så det er stadig okay. Tag et straffe. Vi har fået et rødt kort, kan jeg se. Nej. Den der, den skulle have ligget plat, hvis de ville score. Nej, gul kort til målmanden. Hvorfor slår du mig, når det var dig, der gjorde det? Jeg gjorde ikke noget. Magnus. Hvorfor siger du, det er mig? Det er ikke mig, der gjorde det. Det er det ikke særlig godt. Godt lavet. Pas nu på med de der glidninger. Lige på mål, Ej, hvad laver han? Målmand! Hvad i alverden laver du, målmand? Offside. Flot. Routine for the keeper. Okay, nu skal den sidste tid bare gå. Ja. De skal bare ikke op og vinde. Okay, nu glem det bare. Kontra, mand. Okay, hvis så snart vi får bolden, så er det bare kontra. Tidstrækkeri. Yeah, you don't get tired of seeing this one. Wonderful effort. And here comes the counter-attack. Ja, kontra her. Nej, det er tabt. Stort. Øj, mand.
Træls. Ses.